Du må, altså netop fordi vi er forbundet med verden, er der jo nogle, altså er der jo mange systemer, vi må gradvist udvikle i samklang med resten af verden, det er jo klart. Men altså de skandinaviske lande er jo på visse områder ret forskellige fra mange andre dele af verden. Og noget af det, der jo kendetegner de skandinaviske systemer, er jo en eller anden grad af tillid, altså er bygget på tillid. Ikke? Altså det slående er for eksempel, hvor få, altså sammenlignet USA, som jo bygger på mistillid, hvor man fører retssager om hvad som helst hele tiden, og den slags ting, som jo også er et kæmpe ressourcespil. Så er det jo netop altså, og igen vil jeg sige, hvis man kigger på, hvordan komplekse systemer fungerer bedst, så vil i social sammenhæng fungerer det jo netop bedst, når der er tillid, fordi det gør, at der kan være størst mulig udveksling. Ja. Mellem enhederne, i stedet for, at man hele tiden bliver låst i mistillid, og ikke vil snakke med de andre, er bange for de andre, og hvad ved jeg. Så derfor, altså mange af de, altså nu beder jeg for eksempel, jeg tror, at de radikale for tiden har et slogan omkring tillid, som jeg synes er meget sympatisk, om de så kan finde ud af også at gøre det til konkret politik, eller sådan noget andet. Altid noget andet. Ja, det er altid noget andet, ja. Det er der, hvor jeg synes for eksempel, at politikerne, de skal få læst lidt op på deres naturvidenskab i forhold til, hvordan man rent faktisk kan konstruere systemer, der fungerer. Bestemt. Altså nu så jeg også, nævnte du, jeg så en avisoverskrift for nogle dage siden om Anders Samuelsen, som kom ud og sagde noget, som mange i undervisningssektoren har snakket om længe, men man har altså stor befriende at se en politisk leder sige det rent ud, at det, vi har brug for, det er at give autonomien tilbage til skolerne, altså at fjerne den her absurde situation, hvor de i virkeligheden har fået ansvaret for at køre sig selv som selvejende institution og ansvar for egen bundlinje, men altså stadig skal lyde bogen og læse lektien og ikke kan få den autonomi til, altså, når I nu selv styrer jeres ressourcer og midler, så gør det bedst muligt, I kan med dem, med de menneskelige kapaciteter, I har, med de lokaler, I har, med hvad I kan aktivere af forældrebasen, altså, ja. Og så videre. Det er en meget, meget, meget indlysende ting, men det er derfor, det var så befriende at se en leder af et politisk parti komme ud og sige det. Ja. Men det er jo også, og det hører jeg også fra folk i skolesektoren, ikke, der siger, men det er noget, det er beklageligt, altså, det har været en 20-års udvikling, hvor der er gået mindre, altså, der er mindre og mindre autonomi på skoleområdet, ikke? Og det er mærkeligt, synes jeg, at det er sket, ikke? Fordi samtidig kan den danske skoletradition er jo fantastisk med, altså både friskoler og der er en myriade af forskellige måder at lave uddannelse på, men som alle sammen har et rimelig højt niveau. Ja, altså det der er Grundtvigs hjemland, ikke? Altså det ja. We must be able to do better et eller andet sted. Og det altså også det der er fascinerende, det er vel ligesom hvor lidt brugerindflydelse også der er i skolen, altså det vil sige, hvor altså der er plads til på nu er en tidspunkt med alle de her standardiserede tester og kanon, for God's sake. Mm-hmm. Hvor lidt kreativitet relativt set der kan man sige er plads til fra elevernes side. Mm. Inden for undervisningsrammer, altså det, eller fagundervisningsrammer. Og det jamen det, på mange måder kan man sige, at der er udviklerne i verden med internettet især og globaliseringen, ja, det er rivende, rivende hast og hurtigere og hurtigere, tror jeg næsten, vi alle sammen oplever, at de går. Men skolen, så ligesom den, der skal gøre de fleste af os, eller os alle sammen klar til det her samfund, den er overhovedet ikke fuldt med. Altså det, jeg har selv undervist jo, og det... Jeg holder af at give en god forelæsning om en masse kloge ting foran tavlen med et kridt. Mm. Men det er sådan lidt, sådan gjorde man det for 150 år siden. Og det er fascinerende, at det er sådan, at det er grundelementet stadig i hvordan de her unge mennesker, som sidder i geled, skal gøre klar til fremtiden. Ja. Altså jeg synes stadig, der er sådan set, altså man kan sige, en ting, det er stadig helt klart, at det levende ord, altså nu er det du selv, rundt i os, at det er, altså det er afgørende. Altså, jeg synes ikke, man skal prøve at anlægge et helt skolesystem på, alt foregår ligesom på internet eller ting og sager. Jeg synes også, nu nævnte du kanon for eksempel. Jeg synes, det er væsentligt at finde en balance i et skolesystem mellem, at ja, der er et fælles grundlag, altså der er et fælles grundlag i en eller anden forstand. Men samtidig skal der være plads til, at der kan være alle mulige måder at undervise i det på, eller tillægge ting oven i det, kan man sige.
Altså, jeg vil for eksempel synes, at man, altså, det, igennem Grundtvig og andelsbevægelser og alle de der ting, som jeg synes er en meget væsentlig del af, det danske grundlag, ikke? Og som er noget, der er væsentligt, at man har med sig som dansk borger. Der synes jeg, der er mange ting på den måde, man siger, jamen, det burde være kanon i en eller anden forstand. Ikke? Det burde være noget, alle har forholdt sig til i løbet af deres skolegang. Det er godt, vi har noget, der skaber en fælles identitet også, ikke? Uanset hvordan vi forholder os til det, så har vi i hvert fald det til fælles, vi forholder os til det. Men der savnes, ja, det er jo klart, det er gået, altså nu er efterhånden det meste af pensum ligesom mere styret, end det var for 20 år siden. Ja. Nå, men det kan man sige, det i forhold til, hvad du lige nævnte, det kunne jeg bestemt være enig med dig i. Og det tror jeg, de fleste vil være, at det bør der i hvert fald være noget af det, man lærer som udgangspunkt for en dansk identitet. Jeg erindrer ikke at have lært noget om Grundtvig for min folkeskoleuddannelse, så det var det må være noget om mig. Men det fascinerende er, at det bedste, en af mine fætter, som er folkeskolelærer, han stillede det bedste spørgsmål, nogensinde har hørt til kanon, ikke, om det, og i forhold til historieundervisningen. Altså det, når nu hele pensum er fastlagt, ikke, så det relevante spørgsmål bliver, hvilke historiske begivenheder skal vi alle sammen kollektivt glemme? For der er ikke plads til dem alle sammen. Altså hvad hvis ikke slaget ved Dybbøl var med i kanon, fandt det så sted om nogle år, ikke? Jo. Men det der mener, altså, men kanon bør virkelig kun være fundamentet. Altså, det som, altså, for alt det andet er jo stadig sket, og alt det andet kan man også stadigvæk lære om, ikke? Ja. Og der kunne man sige, jamen lad os, altså, nu taler jeg, man kan også, altså, det er en måde at betragte det systemtænkes på, jamen, hvad er det fælles grundlag for det fælles system? Hvis vi nu siger, hele skolesystemet i Danmark er på en måde et system. Ja. Og så har en masse subsystemer. Og hvad skal det fælles grundlag være? Når vi laver den her forestilling, det første vi prøver at finde ud af, jamen, hvad er det, der er hele grundlaget for det system, den her forestilling er? Og der ved vi så med vores faglighed osv., jamen det der definerer det, er, hvad er grundkonflikten? Hvad er den grundkonflikt, hvorom alting andet drejer sig? Og den grundkonflikt ligger fast. Altså, det er vores kanon i den her forestilling. Der kan en skuespiller ikke lige pludselig midt i en forestilling beslutte sig for noget andet. Der er vi bundet. Right. Eller med andre ord, det er ikke sket endnu. Nej, og det kommer heller ikke, altså det kommer heller ikke til at ske, fordi hvis det begynder at ske, jamen så har vi ikke noget system. Altså så bryder vores system sammen. Altså, så skal vi til at lave en ny del i hvert fald. Nej, så tidligst på den sidste aften. Der er nogle grundlæggende ting, der altid, ellers kan vi ikke tale om at have et system. Så ender vi i kaos, ikke? Og det kan man ikke bruge til særlig meget. Det er derfor, jeg for eksempel synes meget improvisationsteater er uinteressant, fordi det er bare lidt fri impro, hvor der bare kommer, og nogle gange opstår der selvfølgelig noget interessant, altså det opstår en også interessant ting ud af ren kaos nogle gange, men sandsynligheden for det er bare meget lavere. Altså man kan også sige, det meste kaos, man får lov til at opleve, det er nødvendigvis en kompleksitet, i hvilken man ikke har set et mønster endnu, vil jeg. Ja. Men altså kan man sige, i forhold til, lige må holde fast i den der dannelsestanken, altså vi har jo filosoferet en del om det, og lagt en del op på hjemmesiden. Og der er utrolig mange fornuftige mennesker, især internationalt, som taler om, hvad kan vi gøre, og hvordan kan vi bruge de her nye muligheder og værktøjer, som internettet giver os. Og alt, hvad man kan med internettet nærmest, det kan man nu gøre gratis, fordi der kommer open source varianter af det hurtigere, end man kan nå at opdage dem. Men altså det, grundlæggende, så det, der skulle burde være den fællesnævner for dannelsessystemet, mener vi, at det først og fremmest skal give inspiration og engagement til læring. Fordi læring finder kun sted, når den enkelte, den enkelte menneske, den enkelte elev, har lyst til det. Altså det er den lærendes, den studerendes arbejde, der sikrer, at der bliver læret noget. Det er ikke undervisning, uanset hvor god den er. Det er engagementet, og det er viljen til læring hos den enkelte, som sikrer det. Og det har jeg aldrig hørt en lærer sige til mig. Ikke på noget tidspunkt i min, altså, min lange uddannelse. Og det er så utrolig grundlæggende, og jeg synes, det nuværende system, alt andet end at lægge op til det, snarere modsat, så via altså dets kontrolmekanisme, via dets manglende tillid, via dets standardisering og via dets, om du vil, indoktrinering via kanon, jamen så giver det lever langt hen ad vejen afsmag for selv, når de ikke længere er en del af et system, at lære. Den livslange læring, som Grundtvig snakkede om, det synes jeg, at et grundelement i uddannelsessystemet burde være, at inspirere til den. Ja. Og så en anden ting, som vi tager udgangspunkt i, for vi tillader os at tænke radikalt ud af boksen, det kan man, når man ikke er
afhængig af nogle bestemte interessegrupper, det er at gå tilbage til noget af det klassiske. I det klassiske akademi, hvor grunduddannelsen hed trivium, som bestod af grammatik, logik og retorik, som i vores dages ører lyder ufatteligt kedeligt, men i virkeligheden bare er en systematisk tilgang til, hvordan lærer man noget som helst, hvordan sætter man sig ind i et vildt, altså i grammatikken er bare at forstå, okay, delelementerne, hvordan man kan sætte dem sammen, og hvordan, hvilke, hvor systemet grænser er, ikke, hvordan sætter man, kan man ikke sætte ting sammen, så er det forkert. Det kan være en sprog, det kan være en matematik, det kan være et hvilket som et andet system. Man lærer de grammatiske grundelementer, man lærer de logiske regler for at kombinere dem, og så udøver man retorikken, så træner man selv at lege med det. Legen med ord, for eksempel, som vi lavede noget af i min folkeskoleuddannelse, men igen, det ved jeg så ikke, hvordan det er nu, men bare det med at få opgaven at skrive et digt. Jeg synes, det var fantastisk. Der var mange af mine medelever, som overhovedet ikke vidste, hvad de skulle gøre med det, fordi jamen, der er jo ikke rigtig noget schema, man kan følge, medmindre man vælger et haiku. Men at have det som base, fordi det var det, der var, kan man sige, udgangspunktet for filosofikum, som der har været en stadig tilbagevendende debat om, hvordan kan vi få det her tilbage i universitetsuddannelserne. Der er enkelte restelementer af de universitetsuddannelser, som har med berørt de klassiske tekster. Men den der systematiske tilgang til, her er værktøjerne til, hvordan man lærer, hvordan man vurderer information, om det er lødigt eller ej, og hvordan man tænker og kommunikerer selv. Det havde de en utrolig simpel og funktionel systematik for trivium for 2500 år siden, som virkelig har inspireret og været grundlag for alle de store, kan man sige, tænkere i vores idéhistorie i Vesten. Mm-hmm. Og hvor er det henne i dagens uddannelsessystem? Altså det ved jeg ikke. Altså det er jo, altså jeg deler fuldstændig, altså antikken er et meget, meget, meget væsentligt grundlag for vores samfund i dag, synes jeg. Også for mit fag, altså dramatik, som jo også blev opfundet ved samme lejlighed, havde jeg sagt. Ja. Og som jo er tæt forbundet, altså alle de ting, der skete i antikken, er jo tæt forbundet på den måde. Ikke? Og det er mange af tingene, hviler på, er jo dialektikken, altså ideen om, at der er modstridende sandhed, altså der er sandheder, der står i strid med hinanden, og ud af dem opstår måske en tredje sandhed. Altså det er dybest set motoren også i dramaturgi, altså i dramatik, ikke? Fordi der er konflikt, og ud af den konflikt sker der en forandring, og så er vi et nyt sted hen. Sweet, sweet emergence. Ja. Og det er både, altså, når vi nu taler om alt det der med, vi er bange for Kina, og vi er bange for alle mulige andre ting ude i verden, ikke? Der hvor jeg synes, vi har noget helt, helt, helt unikt i Vesten, det er præcis på grund af antikken, og præcis på grund af de idéer, de udviklede, de discipliner, altså logikken og dialektikken. Mm-hmm. Og den er, især nu, synes jeg, med den ombrydningstid, vi er inde i samfundet, er det meget, meget væsentligt at holde fast i de gamle discipliner, fordi det er det, der er det mest værdifulde, vi har i Vesten overhovedet.